Ak, vidste du, hvor jeg har syndet, af Wilhelm Bergsøe. Ak, vidste du, hvor jeg har syndet, og hvor min brøde er stor. Du talte ikke så milde, så sødt bevægende ord. Ak, vidste du, hvor jeg har levet, så Guds bespottelig vildt. Da så ej dit fromme øje på mig så inderligt mildt. Da vendte du bort dit hoved, og lod mig med smerte gå. Kun dig og min angers fylde har jeg at lide på.